Så Anders, lad os så lige få nogle Vi skal frem så helt med fortet, så der så de rykker ud til skud. Ja, de er fremme. Hold da op. Jeg fik 2. Det er løgn, mand. Har du set de der 3-4 stykker helt nede til venstre, ikke? Jo, jeg kan også se ham, der sidder i bunkervoldgraven. Voldgraven her. Jeg havde bare bag bunker. Ja. Ja, han sidder i vinduet og takker dig. Så du om i vinduet? Ja. Jeg er helt om bagved. Jeg kan altså ikke få dem med den her, mand. Jeg skal jo ned i bunkeren. Men hvis du kommer op her, hvis du kan skyde langt, ikke? Ja, men først skal vi lige gøre... Hvad satan?